Jeg har lige i dag været ude at tale med en virksomhed, holde et møde med en virksomhed, og hvor vi har talt om det, som jeg har allermest fokus på, når jeg skal skal rådgive virksomheder, det er at få styr på den købsrejse, som brugerne er på i dag, fordi at den har ændret sig markant. Og forstår man det, jamen så har man de bedste betingelser for at opnå de bedste konverteringer. Købsrejsen, den kender du godt. Det handler jo om hvordan påvirker man brugerne før et køb, under et køb og efter et køb. Rigtig mange har fokus på før køb. Sige, hvad kan vi gøre alle mulige ting for at skubbe kunder ind i vores butik eller på vores website? Hvor jeg jo mener, at det vigtigste det er at have styr på sit fundament, altså sit website, og sige, hvordan konverterer vi bedst på den her trafik, inden vi begynder at losse en masse ind. Og her der er nogle ting, som der er afgørende vigtigt at vide i dag i forhold til den adfærd, brugeren har, hvis man skal opnå de bedste konverteringer. Jeg vil prøve at og bruge et eksempel øh, med, at jeg skal købe en kuffert, men det er egentlig lidt lige meget, for det her det handler om modellen, og så er det lige meget, man sælger kopimaskiner, kraftmaskiner, kuglepinde, øh, konferencer, BTB eller BTC. Modellen og de krav, brugerne stiller, er nøjagtigt det samme. Men nu er øh, jeg skal ud og rejse. Øh, jeg kan se at min kuffert, den er gammel og slidt. Hvis vi kigger på, hvordan købsrejsen så ud førhen, jamen så er vi jo typisk, øh, når jeg nu er blevet stimuleret, gå ned i en butik, eksempelvis Casa, få noget god råd og vejledning, og så får jeg valgt den rigtige kuffert, der passer til mig, og efterfølgende så er jeg formentlig en glad kunde, der har fået noget god service, og kommer tilbage til den her butik, eller anbefaler den til andre. I dag, der ser købsrejsen markant anderledes ud. Langt de fleste brugere de starter den her købsrejse på digitale medier. Og så er det lige meget, om vi ender med at ringe efter en sælger, gå ned i en butik eller købe det online, så starter vi købsrejsen online. Og det, som der så også er afgørende vigtigt for jer at vide som virksomhed, det er, at brugerne de har nøjagtigt samme krav øh, til jer, som hvis de havde en sælger på besøg, eller hvis de stod nede i jeres butik. Så det vil sige, at de spørgsmål, jeg har, øh, det vil være noget af det, som... Øh, eller det vil være nøjagtigt det samme, som hvis jeg stod i den her butik. Og det er her, jeg ser rigtig mange fejler, altså websites generelt, men især også webshops, hvor jeg kan komme ind i, i lige den her købsrejse. Når jeg kommer ind på KASA, så bliver jeg mødt af 5, 6, 7 sider, som der er fyldt med kufferter i forskellige farver, priser, og så kan jeg ellers bare klare mig selv. Så alt det KASA er super gode til nede i butikken med at give råd og vejledning. Jamen det siger de nærmest på websiden. der må du bare klare dig selv. Hvorimod Bilka, som har været rigtig gode til at gribe den her bold, og har set på den her adfærd, de har, hvad hedder det, hvis man går ind på deres website, så hvad hedder det, og går ind under og skal finde en kurver, så har de faktisk lavet noget indhold, der hjælper mig som bruger på noget og måske ikke helt på samme måde, men i hvert fald meget øh, øh, lignende det, som jeg vil få, hvis jeg stod nede i en butik. Så det, som der er vigtigt for jer som virksomhed, det er at sige, når, hvis nu vi ved, at brugerne de starter den her købsrejse på digitale medier, fordi i realiteten, så gider vi faktisk ikke rigtig snakke med en sælger, eller vi gider ikke gå ned i en butik, hvis vi kan slippe for det. Så derfor så skal man kunne levere det her indhold på nøjagtig samme måde på digitale medier. Og det er langt de færreste virksomheder, som jeg ser, der, har styr på det. Og der er så lige en anden øh, rigtig god fordel, fordi at hvis man er god til at lave det her indhold, så er der ingen tvivl om, så konverterer det bedre på ens website. Men en anden fordel, som der er, det er, at hvis man laver godt indhold, så, øh, så rangerer man også højere i Google. Fordi at Google, de skal jo leve af, at når jeg går ind som bruger og søger noget, så de leverer de bedste søgeresultater. Så de er rigtig gode til at gå ud på, altså på websites, når jeg spørger på, om noget på Google, og så finder de bedste resultater. Prøv en gang at gå ind og google, hvilken kuffert skal man vælge, og så se på, hvem der rangerer højst, Bilka eller Kasa. Jeg kan godt sige, at Kasa de er stort set ikke til stede. Så godt indhold konverterer bedre, og det øh, øh, så for, at du rangerer højere der, hvor brugerne starter deres købsrejse, nemlig på Google, hvor de fleste starter. Det, jeg ville gøre, hvis jeg var Kasa, som der har ekspertisen, det var simpelthen at prøve at samle nogle af deres sælgere, ind i et rum og sige, godt, hvad er det for nogle spørgsmål, brugerne de stiller, eller kunderne stiller, når de kommer ind i butikken, og ikke mindst, hvad er det så, I svarer, og så sørg for at digitalisere den her viden. Hvis de gør det, så gør de det, som de altid har gjort, og så konverterer de bedre på deres website og rangerer højere på Google. Så i stedet for at lave alle mulige QR-koder, apps og øh, ting disrupt disruptive, disruptive og alle de her ting, så start med at kigge på købsrejsen og få styr på det her fundament. Når brugerne lander på jeres website, er I så gode nok til at levere det, som de kommer efter. Og når jeg styr på det, så kan I begynde at sige, hvordan får vi så kunder i butikken, og hvordan arbejder vi med dem efterfølgende. Jeg håber, at det var noget, I kunne bruge. Fordi det er noget af det, som jeg har bare allermest fokus på med mine kundemøder, og det er jeg ser de bedste resultater med. Og har jeg lyst til at høre mere, så kommer jeg gerne ud i jeres virksomhed og tager udgangspunkt i købsrejsen, som den ser ud i dag, både før, under og efter. Og så kan jeg jo måle at det er jeres branche og jeres virksomhed. Nå, men nu har jeg fyreaften, så nu vil jeg smutte ind.